Ja, det blev jo ikke, fordi vi har. Hvorfor? Så er det lov. Han er en mor. Ja, en mordermand. Nu har du det bedre. Hvor vi kan noget. Jeppe, prøv lige at vente om. Er du mordermand? Prøv lige at tegne noget på tavlen. Prøv lige at vise. Lav en anatomisk analyse af en tissemand. This is a ball sack. Vi kan ikke se noget. Her on it. Her. And it has a semen connector in the body. This way. Det er en lort. 2 seconds. This is semen ball. Semen ball. Got this semen thing. Hvor sidder de her? This is the male body. Du ved at sidder der sidder nede i kuglerne. No, it doesn't exactly. It's something called cellblære. You idiot. Nej. Yes. This is a penis. It has a penis head. Right here. Hvad? Hvad? Det er den kuglerne. Jeppe? This is the legs. Very skinny legs. Hvad spørger du noget? Jeppe? Yes. Okay. Er det muligt at tisse og komme på samme tid? It is actually possible. Nej. Yes, nej. Because if you have cum and then you pee afterwards, you get cum out. Jamen så er det resten til jer. Yes. Du kan ikke komme og pisse på samme tid. We can ejaculate.